Det var lækkert. Det er faktisk en Blu-ray-afspiller, men den kan også Ja, så han står der på Blu-ray og DVD. Ja, så den kan tage det hele. Oj, det er lækkert. Ja, det er bare samme slags, bare en anden farve. Og du kan godt bygge dem. Men der var... Давай, не надо брать. Skal jeg tage den her? Men der er en stor led her. Vi er i gang med at ødelægge den. Что так лего? Du kan ikke finde på, hvad de kunne have. Det var dejligt. Det var rigtig dejligt. Ej, så vil vi jo se DVD-film, så behøver vi ikke forære dem væk, dem jeg finder på. Emilia. Må jeg låne træk? Så jeg vil lige pakke en op, og jeg pakke min op. Ja, så kan du pakke den og den anden der. Den der. Ja. Смотри, это твой лего. Ej, hvor er det fint, du har fået Emilia. Hvad er det for Это noget? от бабушки? Это от бабушки, да. Du i to. Slut! Pudding og pisse. Мне понравилось. Тебе понравился Jeg подарок? kan tage de der rejser. Emilia. Langt væk. Hvor kan du godt tak for det? Подарок твой, подарок. Ja, sådan går det. Твой подарок, Så да. er det. Твой подарок. Jeg kan godt С той tage en стороны til не at могу se это det. снять. Nej, du skal ikke tage den omkring. Подарок твой, Эмилия. Ej, DVD-film er det sådan en af dem. Hvad er det?